kipper det. Han er mor. Slå mig alligevel! Slå nu igennem, mand! Okay, jeg er klar. Nej! Kom nu! Nej! Spark igennem, så har du en dyne imellem. Giv mig en guitar. Nej! Han tøver! Det er fandme for det fucking viskestykke. Den smadrer op i hovedet. Det bløder! Det bløder! Du skal mig hul i hovedet. Prøv at hente noget papir. Hent noget papir. Jeg henter noget papir. Okay, hvad for helvede? Det bløder helvede til. Ej, it's just a scratch. Ja, men det bløder helvede til. Hvad helvede, Anders? Ej, det vil ikke. Her.